Mathias, er du okay? Nej! Så kom der. Mathias, der er kun én ting at gøre ud og stikke fingre i alt. Der sker noget for hurtigt, for jeg skal også derude. Nej, så var jeg. 3, 2, 1. Så. Så er det selvfølgelig en derude. Nej. Gå udenfor. Hallo, kom væk. Ud og følg nu med. Lækker tykker du? Nej, jeg giver ikke til gå. Jeg overgår det ikke. Nej, det bliver det klamst, du syg. Nej. Så. Ej. Kan du ikke, Niklas? Gå du væk, Niklas? Jeg siger, der er mere. Det er din kammerat, og det er din natmad. Slik op, Mads. Mads, gå nu væk! Gå nu ud og hjælp. Ja, vi skulle give ham det vand der. Så. Ja, glas vand, det er vodka. Jeg gider ikke være i videoen. Seriøst, din kammerat, han tog det sidste Nej, kom her. Kom her, ikke nu. Nej, det er fandme også pisse hvem. Hold da, nej. Det var noget, det var til. Jeg siger, han har set skidt ud hele dagen. Giv mig en 20'er nu. Det er det vigtigste. Fy for helvede, Jeppesen. Hvad var den der vinder der? Kan jeg bare sige, hvad så Jeppesen, hvordan går det? Du står ikke og drikker derovre, vel? Det er han bare, jeg skulle ned med her. Ja. Rundt i den. Det var ikke godt nok. Det er klokken. Hold før og verden. Ja. Hvad er det, var? Skyld det hele. Det er din skyld, det hele. Det er fordi, du har sat den videre til ham, for det har han lige gjort det sidste. Man kan gøre det imod ham. Så jeg vil sige, jeg har ingen kommentar til det her. Det er ikke min skyld. Er det pølserne, der er galt med? Han er ikke god for mig. Ej, han klarer.